Nu har du muligheden for at få fingrene i den super flotte Alfa Romeo. Du får en helt rigtig motor med 280 hestekræfter, automatgear, firehjulstræk og masser af godt udstyr. Du får elsæder, 20-tom alufælge, elbagklap, klima, navigation og meget, meget mere. Så hvis det er noget for dig det her, så skynd dig at ringe til os på 88 44 40 40 og få en fremvisning af SMK Biler i Vejle.